Og ved tanken om opskriftsbøger bliver Bettina inspireret og begynder at strø om sig med gode råd til den brune sovs. Og der tager du lidt af væsken for det kød og tilsætter sovsen. Det er det, der giver smag. Ja, men hvorfor står du og siger det? Allerede der, så er du jo i tvivl. Nu skal du sgu lukke. Du sagde jo, at faktisk ikke kunne lave brun sovs. Der prøvede jeg at forklare dig, hvordan det var. Nu har jeg lige forklaret dig, hvordan det er, Simone. Sådan laver du det. Sådan har jeg set, det bliver lavet. Jeg har ikke prøvet at lave det selv. Nej. Nej, men så skal men du så lade være at stå og være så spydig. Og hvis jeg endelig siger, så kan vi lave det sammen. Jeg gider sgu ikke at stå og lave brun sovs første gang, for du skal smage om det ved at lære at lave. Gud gider jeg sgu dig. Nej, så skal jeg lære at lave noget. Lære at lave mad til dine børn. Jeg vil gerne hjælpe dig. Jamen, jeg kan jo ikke lære det, eftersom du ikke kan det vel. Og prøv at høre, hvad jeg siger, for jeg er ikke en skide spydig. Du står og siger, så gør du sådan og sådan og sådan. Og bagefter siger du, så skal jeg lige ringe og høre mormor. Så lad være at stå og sige det, som om du har tjek på det. Hvis du alligevel ikke har tjek på det, så sig, jeg tror, man gør det sådan og sådan og sådan. Nej, jeg ved, man gør det sådan, men jeg ved ikke, hvor meget af væsken man tilsætter. Nej. Det kan man måske smage sig frem til. Men så ved du det jo heller ikke. Ikke? Jeg blev sur, og det var ikke, fordi jeg blev ramt, men det var, fordi jeg blev sur, fordi jeg kan ikke have, når hun snærer. Og så siger jeg, luk røven, og det skal jeg heller ikke. Rende mig røven, der er sgu ingen, der har lært mig at lave mad hjemmefra, Simone. Jeg har læst mig til det på bakkerne. Det er også fint. Jeg gider ikke snakke mere om mad, fordi vi bliver f***ing uvenner også.